med social kontrol og æreskonflikter, og hvad vi skal gøre for at hjælpe dem, som bliver fanget i det, med ikke bare at undgå at være fanget i det, men også at komme videre i livet. Og jeg har siddet i Folketinget siden 2005, og er der noget, der har fyldt rigtig meget, så er det debatten om tvangsægteskaber og den slags ting. Men der er lavet masser af lovgivning under henvisning af, at man vil gøre noget, og det har fyldt rigtig meget i debatten. Men som samtalen her med Halima vil vise, så er det jo ikke det samme som, at vi på nogen måde er derhen, hvor vi kan sige, at vi drager god nok omsorg for dem, der faktisk står i problemerne, og ikke bare er genstand for den politiske debat. Så velkommen til. Tak. Tak, fordi du havde lyst til at stille op. Mm. Vi stod lige og genopfriskede gamle minder, fordi at din egen sag blev en genstand for Folketingets interesse for nogle år siden. Vil du fortælle lidt først om det? Ja. Jamen, vi mødte hinanden jo tilbage i 2008, og det var fordi, at Yildiz Akdogan og Line Barfod og Özlem og så der selv rejste den her sag i Folketinget i forhold til, om det egentlig kunne være rigtigt, at kvinder, der blev udsat for negativ social kontrol af æresrelaterede konflikter, de skulle stå alene. Fordi tilbage i 2008 var der meget lidt fokus på det her område, der var meget lidt viden, og der var mange ting, som sådan var altså uvisse, hvis man nu stod i en situation, hvor man var truet på livet, eller hvor der var nogle ting, der gjorde, at man havde brug for hjælp. Der vidste hverken kommunerne eller andre, hvad skulle man stille op. Ja. Og så var det der, at socialminister og justitsminister blev indkaldt i samråd i forhold til, er der. Jeg tror, at sagen blev kaldt Halima-sagen i sin tid. Og det var så det, altså der, at der begyndte at komme mere fokus på området i forhold til negativ social kontrol og æresrelaterede konflikter. Men det er først faktisk her måske for en 5 år siden, at man egentlig taler om negativ social kontrol. Før talte man om tvangsægteskaber og genopdragelsesrejse osv., men så har det ændret fokus sidenhen. Så der er sket rigtig meget de sidste 10 år på området. Unge ved i dag, at de kan få hjælp, de kan henvende sig til myndighederne, og myndighederne står ikke blanke i forhold til det her område. I hvert fald nogle myndigheder. Det er ikke alt. Det er ikke sådan, at det er generelt over hele landet, at man kan henvende sig, og så vil folk vide, hvad det er, du taler om. Men, og nu har jeg været grave i hukommelsen for at genopfriske editionen, fordi det er jo også i meget høj grad, kan jeg huske, handlede om det med, at fordi at folk ikke vidste, hvad de skulle gøre, så blev det lidt tilfældigt, hvordan man reagerede. Mm. Nogen vendte måske det døve øre og det blinde øje til. Andre steder kan jeg også huske, at jeg har sager, hvor folk forgæves og henvendte sig til politiet. Ja. Og så var der blandt andet her i København, hvor den sociale døgnvagt havde en måde at gå til det på, og vi snakker om det med behovet for, at der var en handlepligt fra myndighederne, og at man vidste, hvad man skulle gøre. Og så kan man sige, altså i dag har det udviklet sig. Altså, der, som du også siger, der er kommet lovgivning på området, og man har meget større fokus. Men vi er slet ikke derhenne, hvor alle fagpersoner er klædt nok på til at arbejde med den her problem. Der sker to ting. Enten at man overhandler, og så skynder man sig at anbringe børn eller få de unge væk hjemmefra, eller også sker det, at man bliver handlingslammet og egentlig bliver berøringsangst og tænker, jamen, kan jeg komme til at gøre mere skade en gang? Og hvad nu, hvis hun er truet på livet? Så må vi nok bare lade være med at gøre noget, fordi så kan det være, at det løser sig af sig selv. Ja. Fordi hvis myndighederne blander sig, så kan det måske eskalere konflikten. Ja. Og de unge ved jo selvfølgelig, at der er hjælp at hente, men problemet er bare, at når man ser ud på indsatspaletten, så er der rigtig meget på her nu. Altså hvis den unge er truet på livet, og hvis der er nogle problemer, der skal handles her på, så er systemet faktisk rigtig godt klædt på og gearet til, at man handler. Man anbringer de unge i sikkerhed, og man handler, og man ligesom får bragt konfliktniveauet ned. Men når du ser ud på i forhold til, hvad sker der så bagefter, når de unge for eksempel har været på et opholdssted eller på et krisecenter, så er der faktisk ikke så mange efterværnsmuligheder i Danmark, som man kunne ønske sig for de her unge. Fordi der tænker jeg, at det gør måske, at der er rigtig mange unge, som ikke søger hjælp, fordi de tænker, jamen, hvad så, hvis jeg tager den her kamp op med de her, kan man sige, værdisæt, som jeg egentlig ikke bryder mig om, hvad kommer der så til at ske bagefter? Ender jeg på et krisecenter og bliver isoleret, eller hvad sker der? Og der er faktisk også en forskningsrapport, der viser, at rigtig mange af de unge føler, at de får hjælp her nu, når konflikten er niveauet er meget højt, men når de så bagefter skal ud i samfundet og genopbygge et netværk og
og tomheden, ensomheden efter tabet af familien og forældrene, det forbliver et problem hos de unge, fordi det kan man som myndighed jo ikke hjælpe de unge. Nej, det kan man ikke. Men hvis vi lige skal starte lidt med problemet, jeg bliver simpelthen beskyldt for, at jeg slet ikke vil anerkende, at der er problemer, så det vil jeg gerne. Ja. Men hvad er det for en type af problemer, hvor udbredt er det, og ved vi egentlig noget om det, sådan med sikkerhed, eller er det mere sådan eksperter som dig selv, der har en fornemmelse af? Ja, altså nu forsker jeg jo selv i det ud fra et forældreperspektiv, for det er også noget, jeg synes mangler. Vi har meget lidt fokus på forældrene, i hvert fald hidtil nu, er der begyndt at komme lidt større fokus på den. Der er meget lidt forskning på det her område, og nu snakker jeg jo også om den her forskningsrapport, som er kommet, som jeg også faktisk har kommenteret i Weekendavisen, som jo gør, at vi ikke rigtig ved, hvad omfanget er. Vi ved faktisk ikke, hvor mange der er tale om. Vi har en fornemmelse af, der er så også mange, altså etnisk ung, de registrerer, eller etnisk rådgivning og etnisk ung registrerer henvendelser, og der har været stigende henvendelser af unge, der søger hjælp. Politiet registrerer også, hvordan de registrerer, ved jeg ikke helt, men de er også begyndt at registrere på, hvor mange. Men man har faktisk kun en fornemmelse, og jeg tror på, at der er flere, der måske har brug for hjælpen, som ikke opsøger hjælpen, fordi de kan se, at det ender alligevel ikke godt. Ja. Fordi hvad så efter krisecenter, så er der jo også et liv også på den anden side, ikke? Jo, og så er det vel også, når vi taler negativ social kontrol, er der jo en spændvidde mellem det unge kvinder, der ikke kan bevæge sig frit, ikke kan få lov til det ene, ikke kan få lov til det andet, og så op til der, hvor det er reelt tvangsægteskab og vold. Jeg tror på, at vi er nødt til at se lidt mere nuanceret på det her, end vi gør nu. Fordi negativ social kontrol er ikke noget, der kun sker fra mænd til kvinder. Nej. Det sker også kvinder imellem, det sker også mellem mænd og kvinder. Det sker mellem forskellige etniske grupperinger, det sker inde i selve den samme etniske gruppe. Så det er ikke noget, som sker fra børn til forældre eller fra far til mor. Og det er vigtigt, at vi har den nuance. Og ligesom vi også skal tænke, jamen, negativ social kontrol er ikke kun noget, der eksisterer blandt muslimske familier. Det eksisterer lige så høj grad blandt etnisk kristne familier. Ja. Det eksisterer i mange forskellige lag i samfundet. Ja. Så det er ikke, altså jeg tænker også, at social kontrol eksisterer i det her rum, fordi ellers så kunne vi ikke sidde og snakke civiliseret sammen på den Præcis. Her måde, som vi gør. Så man er nødt til at se på det på en lidt mere nuanceret måde, og man er også nødt til at forstå, hvad det er, der er på spil for de her familier, for de her forældre også. Og det er jo forfærdeligt for dem, det går ud over, men man kan vel også se det, at der er stigende antal henvendelser til rådgivningstjenester og lignende, som et udtryk for, at der er flere og flere, der faktisk søger hjælp, fordi de godt ved, at det faktisk ikke er i orden, og hvor man måske tidligere har tænkt, om sådan er det nok bare. Jeg tror også, altså jeg tror ikke, at problemet er blevet større, eller omfanget blevet større, sådan som jeg ser det. Jeg tror bare, at der er opmærksomhed på, at man godt kan få hjælp, og du kan få støtte til ligesom at gøre op med det, som du synes ligesom begrænser dig i dine livsmuligheder eller livsudfoldelse. Men det er vigtigt, at vi nuancerer debatten, og vi nuancerer snakken omkring det her, fordi hvis vi ser det som, at det er, og plus, at vi ofte ser det her som et minoritetsproblem. Når vi taler negativ social kontrol, så mener vi jo ikke dig og andre. Altså, der taler man typisk om, at negativ social kontrol kun er noget, der tilhører blandt muslimer eller blandt, kan man sige, etniske minoriteter i Danmark. Men det er det ikke kun. Nej. Det eksisterer også blandt etniske danskere. Ja. Men selvfølgelig er omfanget, kan man sige, væsentligt større, fordi rigtig mange af de her forældre, som har børn, som er vokset op i Danmark, har et andet værdisæt med sig. De har aldrig lært andet, og så har vi jo bare ladet dem passe sig selv. De har måske ikke lært sproget, haft et ufaglært arbejde, men de ikke har haft så mange kontakt til andre, kan man sige, etniske danskere. Det gør, at de har en frygt i forhold til at forstå det samfund, som deres børn lever i. Og det hænger jo så sammen med, også med lidt sammen med løsningen i forhold til, hvordan løser man de her ting. Det er jo ved at løfte de her forældre, ved at give dem nogle redskaber, give dem en alternativ til den forståelse af, hvordan man skal være ung, og hvordan man skal være barn i dag i dagens Danmark. Ja, men når vi så skal sætte fingeren på, hvor du kan se, at de huller er, hvad er det så, vi har brug for at gøre mere eller bedre, end vi gør i dag? Altså, i Rådet for Etniske Minoriteter har vi jo sådan et fokusområde, både i forhold til det her med kvinder i beskæftigelse, og i forhold til negativ social kontrol, demokratisk deltagelse. Jeg tænker, det er vigtigt, og lidt ligesom integrationsministeren også sagde, det der med, at
vi skal se det her problem som, at vi alle sammen skal ombord på den samme båd. Der skal ikke ligge nogen at flyde uden på vandet. Det er faktisk et udtryk, man plejer at bruge. At det her skal gøres til et fælles problem, noget som vi skal være fælles om at løse. Og det handler om også, at oprøret, kan man sige, skal komme nedefra. Altså, jeg tænker rigtig mange af de her minoritetskvinder, som føler sig begrænset i forhold til livs, altså deres muligheder i livet, at de også skal være, altså finde mod frem og selv, kan man sige fra og have dialogen. Fordi ofte så opgiver vi dialogen. Altså når vi har kontakt med de unge, som oplever negativ social kontrol, så meget hurtigt så fjerner vi den fra dialogen med forældrene, fordi vi tænker, at det nytter ikke noget, de der forældre, de er så usiviliserede, at de er ikke stand til at man ikke er stand til at snakke med dem. Men igennem min forskning har jeg jo talt med rigtig mange af de her forældre, som jo siger, at de vil jo bare gerne deres børn det godt. De vil jo bare gerne have, at deres børn klarer sig godt og gifter sig med en, som kan tage sig af dem, når de bliver gamle og ikke skal på plejehjem. Så sådan nogle ting er der jo også på spil for forældrene, som vi ikke ligesom kan sætte os ind i. Vi ser jo bare det her billede af, at forældrene er nogle bødler, der bare vil deres børn det ondt. Og sådan er virkeligheden altså ikke. Nej, og uden at det skal lyde som hverken en undskyldning eller en forsøg på sådan en forklaring, at så sker der vel også det, at når man så vokser op i Danmark, så smitter vores samfundsnormer jo af, og så står man i den der konflikt med nogen, som måske stadigvæk bærer rundt på nogle normer, der var okay i et andet samfund. Og så får man nervositeten og konflikten, og i yderste konsekvens noget endnu mere alvorligt. Jeg tænker, at på den måde er der en risiko for, at flere og flere unge ramler ind i den der type af konflikt med deres forældre eller store søskende, eller hvad det nu er. Ikke? Og det gør de, og det gør vi stadig også, fordi jeg tænker, at vi løser ikke problemet med at fjerne storsøster i familien. Nej. Du har hun måske tre andre søskende, så har du har ikke løst problemet, du har ikke haft en dialog, du har ikke etableret en dialog. Det er også noget af det, som rigtig mange forældre siger. De siger, jamen sagsbehandlingen handlede bare overhovedet på os. Vi forstod ikke, hvad der foregik. Vi blev ikke inddraget. Vi havde ikke nogen, kan man sige, medbeslutning på ligesom at forstå, hvad det er, der foregår. Og så tror jeg også, der er den der farezone med, at man skal tænke på, hvad er det for en målstof. Fordi hvor går grænsen i forhold til børneopdragelse og negativ social kontrol? Altså forældre har jo vel lov til at opdrage deres børn på den måde, de nu engang har valgt, så længe det ikke går ud over deres trivsel og udvikling. Og det er der, jeg tænker, at man skal have som spotlys, når man arbejder med de her familier, det er, at man har en målestok, der hedder, at udgangspunktet, at børnene er forældrenes ansvar. Og så handler det om at lave skæring, når det hedder, at de bliver udsat for omsorgssvigt. Ja. Og jeg tror, hvis man begynder at operere med den tanke om, at omsorgssvigt ikke er i orden, så har man også større handlemuligheder med de altså ressourcer, der ligger i en kommune. Frem for, hvis man går ind af den dør, hvor det er æreskonflikt. Og det er ikke, fordi jeg ikke siger, at negativ social kontrol ikke eksisterer, eller æresrelateret konflikt ikke eksisterer, for det gør de. Men jeg tror bare, at hvis man skal have et større beredskab i forhold til at handle på den her slags problematikker, så er det vigtigt, at man også ser det som omsorgssvigt. Jeg tjekker lige her, om der skulle være nogen af jer, der har stillet nogle spørgsmål, og ellers er I meget velkommen til det. Der er Emmet her, der har skrevet en kommentar, der er et stort mørketal inden for social kontrol i Danmark, så løsningen afhænger også af, at kvinder, der er udsat for social kontrol, finder mod til at stå frem. Så må vi jo se mod måder at fremme mod de disse kvinder og finde ud af, hvorfor de ikke taler ud, hvis de hersker på det niveau. Så kan vi komme det til livs. Og det er jo rigtigt i hvert fald, at udover man selv skal finde mod, så er der måske også noget med nogle familier, der synes, det er skamfuldt. Har du nogle gode eksempler på, hvordan man er kommet hen over det? Jamen altså, jeg tænker, at dialog er vejen frem, og så tænker jeg også, at tid nogle gange arbejder, for nogle gange så er man nødt til at lave en adskillelse mellem børn og forældre, og så skal der måske gå noget tid. Men jeg mener aldrig, at man skal opgive dialogen, fordi dialogen med forældrene, dialogen med familien, dialogen mellem forældre og den unge kvinde eller den unge mand, fordi vi må heller ikke glemme de unge mænd i den her situation, den skal helst gå langt for at opretholde den dialog. Og det er der, jeg tænker, man løser problemerne, fordi du løser ikke problemet ved at fjerne folk fra hinanden og sige, okay, nu har vi løst konflikten. Det er ikke den måde, man skal gå til det på. Der er også Rosa her, der skriver, 40% af kvinder på danske krisecentre er kvinder af anden etnicitet end dansk. Jeg tror faktisk, det er højere.
De fleste fra muslimske lande, skriver hun så. Er det ikke rigtigt? Jeg tror faktisk, tallet ligger højere, men jeg hænger mig ikke op på det. Jo, altså det er selvfølgelig et problem, og jeg tænker, at, at vi skal hjælpe folk. Altså ligesom, uanset om de er muslimer eller ej, altså hvis de er udsat for vold, så skal de have den hjælp, og de skal have den rådgivende vejledning til. Og der tænker jeg også i forhold til hele voldsområdet. Ofte så hjælper man altid offrene, men man ser aldrig på voldsudøverne. Mm. Altså, hvis man hjalp lige så meget voldsudøverne, som man hjalp dem, som, som blev udsat for vold, så tænker jeg også, at man vil komme et skridt længere, fordi den voldsmand, der har udsat sin kæreste eller kone for vold, han vil jo højst sandsynligt gøre det over for sin næste kæreste, hvis ikke han får hjælp til at, at komme af med, at få nogle andre redskaber til, hvordan man reagerer, når man bliver sur, eller når man mister tålmodigheden, eller hvad det nu kan ske. Men, det slags ting. Men handler det ikke også om, at i nogle af de her sammenhænge, så er hvor en konflikt i et, i et parforhold, en, en kæreste slår sin partner, det er ligesom mellem to mennesker, men i nogle af de konflikter, som de her unge mennesker havner i, at der er det, familien. Ja, der er det hele familien, og en større gruppe af mennesker. Udvidet netværk, altså konsekvensen for rigtig mange af de her unge er langt større, fordi ofte en kvinde, når hun bliver udsat for vold, så har hun veninder, hun har familien, der støtter hende, far, mor, nogle søskende, som bakker om omkring hende. Men prisen, altså, og det er også noget af det, der også blev skrevet i Politikken og min historie, sådan noget, altså man betaler nogle menneske høj pris. Ja. Og det er også derfor, jeg også har appelleret til, man skal ikke sætte de unge i situationer, hvor de er nødt til at vælge mellem deres frihed og deres familie. Nej. Fordi deres familie, altså kan man sige, baggrund er jo hele deres identitet, du beder dem om at opgive. Så derfor tænker jeg, at man som myndighed skal gå langt i forhold til at skabe noget mailing, skabe noget dialog mellem de her forældre, fordi det viser sig bare, at man kan ikke leve ud sin familie lige meget for dysfunktionelt. Rigtig mange af de unge, der bliver anbragt, når de bliver 18 år, hvem er de første, de opsøger? Det er deres biologiske forældre. Ja. Så uanset hvor meget de har udsat dem for, så er der jo en loyalitet mellem forældre og børn, som man heller ikke lige skal. Blodsbånd. Ja, som de unge kommer til at savne langt hen ad vejen, også efter, kan man sige, konfliktniveauet er kommet ud. Men hvad med de afledte effekter, altså hvis vi snakker arrangerede ægteskaber og den slags ting, så er der også en, sådan en bredere konflikt, som rækker ud over den enkelte familie, og som vil opleve skamfyldt for den familie, der pludselig oplever, at en ung mand eller kvinde siger, jamen prøv at høre, det der projekt, de har kørt, det har overhovedet ikke noget med at gøre, eller det får det i hvert fald ikke. Jeg har i hvert fald oplevet, at rigtig mange familier, når de finder ud af, at gud, jamen nabofamilien har jo også oplevet det samme, og genboen har faktisk også oplevet noget det samme med, at datteren og sønnen vil noget andet, end familien vil. Og når familien ligesom kan begynde at identificere sig med, når gud, der er andre end os, der har de her problemer, så bliver det sådan almen gjort, altså at det er normalt, at datteren vælger, hvad for en uddannelse hun vil være på, eller om hun vil ses med en fyr, eller hvad hun nu vil have vind på at gøre, så bliver det sådan almindeligt gjort. Men det er fordi, der er rigtig mange, der går og føler, det er skamfuldt, så de holder det tilbage. Ja. Og så opleves det som om, at man er den eneste i hele verden, som har som det har problem. De problemer. Ja. Nå, vi kigger lige her. Der er Poul, der skriver, sig lidt om, hvem der udfører negativ social kontrol, og sig det klart og tydeligt. Så Poul synes hun bare, at vi er lidt uldne. Sagde vi det ikke til at starte med, for jeg tænker, vi snakkede meget om, at social kontrol eksisterer i alle samfund. Ja. Det forekommer selvfølgelig ofte blandt minoriteter. Det er ikke noget, der er forskningsmæssigt belæg for. Det er gisninger, det her. Ja. Faglige gisninger, vil jeg kalde det. Ja. Og det eksisterer blandt rigtig mange minoriteter, fordi de kommer med et andet værdisæt, end det, som der er i det danske. Men det eksisterer altså lige så godt blandt kristne minoriteter, som jo også udfører. Altså, jeg var snakket med en, som hun har startet en forening, der hedder Eftertro, som fortalte den nøjagtige samme historie, som jeg selv kunne fortælle. Ja. Altså, vi havde begge to en aha-oplevelse, da vi var ude og holde oplæg sammen, hvor vi sådan tænkte, jamen, altså, det her det er jo ikke meget forskelligt fra det, som jeg har erfaring med og kender til. Ikke? Så det eksisterer i alle samfundslag. Det eksisterer selvfølgelig blandt nogle grupper mere end andre, men det er ikke noget, vi sådan skal stirre os blind på, at kun eksisterer blandt muslimske familier, for så overser vi faktisk måske nogle andre unge familier, der også har brug for hjælp. Men jeg tænker tit på, når jeg kigger både på tallene, men egentlig også bare, når jeg tager rundt og snakker med folk, ikke mindst i nogle af de boligområder, vi taler så meget om, jeg møder utrolig mange stærke unge kvinder. Altså med ben i næsen, som er i gang med at læse til læge eller et eller andet. Ja, ja. De vil noget tandlæge. De vil noget, og de kan noget, og de kan svare for sig, og så videre. De er engageret i lektiecafé, og det ene og det andet. At
at jeg forestiller mig, at, at hvis man stadigvæk tænker, jamen, vi kan godt holde fast i, i gamle sæder, traditioner og normer, at, at så kommer der flere, flere konflikter, fordi at, at de her unge kvinder er ikke virker som om, at de vil underlægge sig et eller andet patriarkat. Nej. Det er også lidt det, altså den rapport, som, som jo lige er udkommet for, jo også viser. Altså de har jo talt med et, altså man siger, som et kriminelt i samfundet, hvor de ikke oplever, de oplever, at de er stærke, de oplever, at de har en uddannelse, de klarer sig godt. Men det er bare vigtigt, at vi holder fokus på, jo, altså de fleste, der er rigtig mange, som er velfungerende, altså etnisk minoritet, som er velfungerende, som har et dagligt arbejde, har børn, har familie, har venner, har et normalt liv. Men det er jo så ikke ensbetydende som sagt med, at der faktisk er nogen, der har brug for hjælp, og de skal have den hjælp, de har brug for. Og det er jo, altså jeg vil sige, det ene udelukker ikke det andet. Vi er jo ikke nødt til at skære om i kamp og sige, at alle indvandrere i Danmark, de oplever negativ social kontrol. Det vil jo være en løgn, ikke? Altså det er det ikke. Og derfor er det også vigtigt at skelne mellem, altså det fungerer blandt, og det tænker jeg kunne være interessant for forskning. Hvorfor sker det, at der er nogen, der klarer sig rigtig godt og kører derudad, og ikke har noget problem med negativ social kontrol, og hvorfor er der så andre, der har det, ikke? Og jeg tænker, at det er min hypotese, altså det er ikke fordi, at negativ social kontrol ikke eksisterer i de bedre stillede lag i samfundet, men jeg tror bare, at det forekommer oftere blandt folk med sociale problemer, fordi at overskuddet til at vise overskud i børneopdragelsen er mindre. Altså det er i hvert fald, det er hvor forstår, at det er det, der er tilfældet. Der var to ting, jeg synes, jeg ville spørge dig om i, den, i forlængelse af det. Det ene er, at noget af det, som jeg altid bliver lidt ramt i hjertet af, når jeg møder det. Det er jo, når jeg møder unge mennesker, som er født og opvokset i Danmark, men hvis forældre eller måske der bedste forældre kom hertil, som omtaler danskerne som nogle andre end dem selv. Og det er jo sådan den ene side af det, og den anden side af det er de rigtig mange, som blandt os mødte nogen i dag, ikke, som siger, hvornår kan jeg blive kaldt første generations dansker, i stedet for anden eller tredje generations indvandrer, fordi at, jeg har aldrig boet andre steder. Vi havde lige diskussionen med de her problemer i S-togene, som så bliver hæftet op på såkaldte indvandrerdrenge, og kørte en tur i S-tog i går, og en fyr der siger, jamen, er det mig, der er indvandrer? Jeg har aldrig boet andre steder. Altså, og det er jo også, synes jeg, det tænker jeg som i forhold til dit arbejde i rådet. Altså, det der med, hvordan vi på den ene side taler åbent om problemer, der er, også nogen, der eventuelt har et ophav i en anden kulturforståelse, og så gør det på en måde, hvor vi ikke ender med at sige, du kan ikke vinde. Du kan gøre alt det rigtige, du kan. Men til syvende og sidst, så vil vi altid betragte dig som indvandrer, selvom det var din oldefar, der kom fra et eller andet sted. Altså, jeg må indrømme, det er en af de ting, som har optaget mig rigtig meget. Det er, hvornår bliver man til dansker? Altså, jeg har sådan, mine børn, de er vokset op i Danmark. Jeg er vokset op i Danmark. Hvornår bliver man holdt op? Hvornår indgår man som, i statistikkerne som dansker? Ja. Og ikke som 2., 3., 4., 5., 6., 7. generations indvandrere? Og det handler også om, altså blandt andet det der med, hvis vi skal tage negativ social kontrol, så taler man om, at kvinderne skal ud på arbejdsmarkedet, de skal være selvstændige, de skal klare sig selv, tjene deres egne penge. Men samtidig er der faktisk en undersøgelse, der viser, at kvinder med for eksempel tørklæde, de skal sende væsentligt flere ansøgninger afsted for overhovedet måske at blive kaldt til samtale. Ja. Så vi er også nødt til, altså vi snakker om, at folk skal integrere sig, blive en del af samfundet, men på den anden hånd, så er vi ikke villige til at række hånden ud til de her medborgere og sige, jamen selvfølgelig er du velkommen, selvom du har tørklæde på, kan du sagtens udføre et job. Ja. Det er dine kvalifikationer, du bliver målt på, ikke på, hvordan du går klædt. Det er en af tingene, man også ligesom kunne vælge at fokusere på. Og nu har vi jo meget fokus på corona i de her dage. Vi sidder i København, hvor vores smitten desværre stiger. Jeg var selv forbi Rigshospitalet for nogle uger siden og få et barn testet. Og det er jo selvfølgelig bare anekdotisk, men der var bare lige et vagtskifte. Og der var rigtig mange af dem, der stod der i frontlinjen, var nogle af de her unge kvinder, vi taler om. Ikke? Og jeg ved ikke, om de er laboranter eller sygeplejersker, eller hvad de var lægestuderende, dem der stod der. Men jeg synes bare, det bliver et stift stykke, når man så samtidig hele tiden skal slås i hardcore med, at så er man en del af en gruppe, hvor der måske er nogle, nogle unge mænd, der ikke er helt så langt fremme i skoene, eller nogle gamle mænd, der ikke har fundet et arbejde. Altså, at
problemet med at køre med den der gruppetænkning er jo, at vi ender med at holde altså kollektivt ansvar for noget, der jo i sidste ende er det enkelte. Der er jo ikke nogen, der er tvunget til at udøve social kontrol. Bestemmer man jo selv. Altså, præcis. Der kan være, der er nogen, der føler, at det er en del af deres kulturelle bagage, men så er det jo dem, der præcis. Skal tage et opgør med det. Det er jo ikke alle dem, der ikke gjorde det skyld, i hvert fald. Ja, ja, lige præcis. Og det er det, jeg synes, det jeg frygter bare, jeg synes, jeg kan mærke, at i virkeligheden jo flere, der er dygtige og klarer sig godt, jo mere sårende bliver det andet også. Mm. Og derfor risikerer vi i virkeligheden, at kløften bliver større, og vi kommer til at se unge mennesker i fjerde generation, som stadigvæk taler om danskerne som nogle andre end dem selv, fordi når de tænder for radioavisen, så er det også sådan, de kører. Ja, lige præcis. Altså, jeg vil ønske, at man så reelt på de integrationsudfordringer, vi har i Danmark, og lov med at gøre dem til en politisk dagsorden. Ja. Altså, jeg vil ønske, at alle politiske partier ville reelle løsninger i forhold til at komme de her udfordringer til livs. Vi har nogle udfordringer, det kan vi se på statistikkerne, det kan vi se på de tal, vi har. Men det, som jeg oplever, det er, at det ofte bliver gjort til en eller anden form for politisk kamp imod, hvad ved jeg, i stedet for at sige, okay, vi har nogle reelle udfordringer, hvordan kan vi reelt løse dem? Lyt til nogle af dem, der arbejder med det, nogen, der ved noget om det her, og så prøve at finde ud af, hvor er det, man kan sætte stærkest ind i forhold til at ville de her løsninger. Men ofte bliver det bare gjort til de politiske dagsordner, og så hjælper vi de her mennesker. Ja, og det er virkelig, synes jeg, fordi det, jeg kan mærke i reaktioner fra folk, det er jo det med, at så bliver det hurtigt til, at så stikker vi hurtigt i bussen, det er fordi, vi snakker om problemerne. Vi vil ikke anerkende, jeg vil ikke anerkende, at der er en overrepræsentation af minoritetsgrupper i nogle af kriminalitetsstatistikkerne. Du var med til at rejse sagen i Folketinget. Ja, det var jeg jo nemlig, og jeg har også siddet og kigget på sager hos nogle af dem, som har fået stoppet deres egen familiesammenføringssag, fordi det var tvangsægteskab, men hvor det er holdt tilbage, det var også en del af det der. Og det er... Det er grufulde sager, men det går jo ikke at holde alle de andre ansvarlige for dem. Det er jo forfærdeligt, og nu skal vi snakke vi også inden om det her med, hvad virker, er det straf og tvang, eller hvad er det, men nu har jeg ikke lige tjekket for nylig, men sidst jeg tjekkede, så var der endnu ikke nogen, der er blevet dømt. For at have presset nogle andre ind i tvangsægteskab. Der har aldrig ført en sag, der har ført til dom i hvert fald. Altså, hvis man skal se på ærestraf, så er Gazala jo den første sag, også, jeg tror faktisk, i europæisk historie, hvor at man kollektivt har straffet en hel familie. Ja. Altså, jeg ved ikke, om de er inde med at få 100 års fængsel til sammen. Så det var en af de første sager, men det er altså det er de første altså børn lige meget hvor problemfyldt og hvor konfliktfyldt forholdet er til forældrene, som har lyst til at melde deres forældre og få dem straffet. Jamen altså det siger lidt sig selv. Altså den loyalitet børn har for deres forældre lige meget hvor gamle de bliver, den forsvinder ikke. Så det der med at få de her ting gjort til strafbare løsninger, det tænker jeg ikke, det er ikke den længste, kan man sige, vej. Altså, det er ikke den vej, man skal gå i forhold til at løse problemerne. Og jeg synes selvfølgelig, hvis folk har gjort noget straffet, så skal de selvfølgelig straffes. Men det er vigtigt, at vi hjælper de her familier, sådan så vi også kan hjælpe de her unge. Og så er det jo, så skriver Nick her, hvor mange kvinder i Danmark er i den situation? Cirka. Og det er jo det store spørgsmål, ingen kan svare på. Det er svært at svare på. Jeg har været med til at lave en opgave for Odense Kommune, som jeg tror, de havde 70 sager om året i børnefamilieafdelingen, som handlede om negativ social kontrol og asocial konflikter. Jeg tror, altså det er svært at sige noget om, men jeg tror bare, at mørketallet, som en af os foreslår, er meget højere, fordi vi reelt ikke ved nok om det. Og det ville være et sted, man kunne starte i forhold til, selvom det er et svært område at måle på, og man måske kunne prøve sådan at kortlægge, hvad er det egentlig, der er tale om. Philip Let skriver her, det kan vi tage som det sidste. Endelig en moden og saglig debat om et seriøst emne, der bør få mere fokus. Mere af det, tak. Og det er jo, det er jo venligt, og jeg siger i hvert fald også tak. Og håber, at vi kan finde veje til at undgå det, som jeg i hvert fald oplever, nemlig de her flertalsmisforståelser på begge sider, at nogle tænker, jamen, sådan er det i alle, hos alle, der tilhører en minoritetsgruppe, og omvendt også der, hvor det udøves, tænker de givetvis, så, jamen sådan gør alle vel. Altså, at det er sådan et sammensurium af gensidig uvidenhed om, hvad det egentlig er, som er vilkårene. Og jeg synes i hvert fald, at der er en stærk pointe, jeg vil tage med herfra omkring det her med at sikre, at det opgør kan komme nedfra, opgive gode kræfter, alt fra...
bydelsmøder til unge kvinders klubber rundt omkring, hvor de mødes og hjælper og understøtter hinanden. Det er noget af det, vi kan gøre, og jeg håber, at du og rådet vil trække på os alt det, kan. Ja. Og i hvert fald bare sige, at det er helt din ambition om at få det her til at være politik, ligesom alt muligt andet, altså hvor vi har problemer og prøver at finde løsninger, i stedet for, at det bliver drevet op på det her, hvor det kommer meget langt væk fra den virkelige verdens virkelige problemer. Ja, det er vi glade.